der er rigtig mange, der har spurgt omkring, hvorfor vi ikke lavede på Tesla-ladere på den her tur. Og det er der flere grunde til. Det tænker jeg, at jeg laver en video om, om ikke så længe. Hvis du vil se den, så kan du lige klikke på abonner-knappen, hvis ikke du allerede abonnerer, så får du besked, når den er klar. Men i dag, der skal vi teste Fiats assistenssystemer. Det, der hedder Fiat Co-Driver. Så lad os komme afsted. Fiat Co-Driver, det er Fiats assistentsystem. Det vil sige adaptiv fartpilot, vejbaneassistent osv. Det er det, der hedder et level 2 autonomi, og det vil sige, at bilen kan selv styre og selv holde afstanden, hastigheden, men du skal have hænderne på rattet, for den kører ikke helt selv. En af de ting, der er meget fedt ved Fiats implementering, det er, at de har berøringsfølsomt rat. Og det vil sige, på mange biler, rigtig mange biler, også Tesla, så vidt jeg ved, så skal du lave sådan en lille ryg i rattet en gang imellem, for at bilen ved, at du har hænderne på rattet. Det behøver du ikke i Fiat. Bare du har hånden på, så kan den mærke, at du er der. Men lad os se, hvordan det virker i praksis. Vi starter lige her på motorvejen. Hvis jeg vil aktivere min adaptive fartpilot, så trykker jeg på den her knap, der sidder her. Fortæller den mig, at co-driver er ready, og jeg kan sætte min hastighed. Det gør jeg ved at trykke på set. Den er sat til 87 km i timen. Lige nu, så kan jeg se, at der er nogle hvide streger i siden af vejbanen, og det betyder, at bilen kan godt se stregerne på vejen, men den styrer ikke for mig. Så det vil sige, at hvis jeg kommer for tæt på kanten derude, så vil den venligt skubbe mig tilbage på vejbanen og tilsvarende i den anden side, men den styrer ikke, den holder ikke vejbanen. Der skal man så aktivere vejbaneassistenten, og det gør jeg ved at trykke på rattet herop. Så kan jeg se, at der pludselig kommer et grønt rat, og den har grønne striber, det vil sige, at den fortæller mig, at den kan se vejstriberne, og det vil sige, at den styrer for mig. Det vil den så gøre i en 15-20 sekunder, og så vil den sige, nu skal du altså lige have hænderne på rattet, kammerat. Som jeg sagde, i mange biler, så skal man hive lidt i rattet, for at det bliver registreret. Og det er en lille smule irriterende, især når man kører på langtur, fordi så skal man sådan cirka hver 30 sekund lige lave sådan en lille ryg i rattet. Men det behøver jeg ikke her, fordi Fiat har lagt en touchsensor ind i rattet. Og det vil sige, hvis jeg bare rører ved rattet med mine fingre, så ved den, jeg er her. Hvis jeg bare lægger hånden på her, så er den godt klar over, at jeg har min hånd på rattet. Så jeg skal ikke sidde og rykke i rattet. Hvis jeg bare rører rattet med noget hud, så er den glad, og så styrer den for mig. Og det gør den faktisk rigtig, rigtig godt. Nu skal vi prøve på noget landevej med lidt sving og noget andet, og se, hvordan den styrer der. Du kan også se i forhold til hastigheden, at den adaptive fartpilot, den holder mig bag den her campingvogn på 87 km i timen. Hvis jeg nu sætter hastigheden op her til 110, så kører bilen ikke hurtigere. Den bliver selvfølgelig bag vognen, den forankørende vogn, og holder den afstand, jeg vælger. Jeg kan også ændre, igen, jeg lægger lige hånden på, jeg kan ændre afstanden til bilen. Jeg kan vælge mellem 4, 3, 2 eller 1 billængde. Så afhængig af, hvad jeg ligesom føler mig tryg ved, så kan jeg vælge den indstilling. En ting, der også er vigtigt, synes jeg, ved adaptive fartpiloter, når man kører på motorvejen, det er, hvis du vil overhale. Hvor hurtigt er bilen til selv ligesom at komme op i fart? Skal jeg selv trykke på speederen, eller kan den godt selv finde ud af, du skal altså trykke på speederen, så snart jeg blinker ud. Du skal ikke ligesom vente til, at du kan se, at der ikke er nogen foran. Og lad os lige prøve at se, hvordan Fiat'en gør det. Du kan se, den træder på speederen. Det kan du se på powermeteret derovre. Den træder på speederen, så snart jeg begynder at blinke. Den styrer stadigvæk for mig nu. Men så snart jeg begynder at blinke, så ved den, du vil gerne overhale. Så jeg sætter farten op, også selvom jeg kan se, der er en bil lige foran. Det fungerer faktisk ret godt. Det er ikke alle fartpiloter, der reagerer sådan super hurtigt. Nogle gange er de sådan meget forsigtige og sløve, og det synes jeg er lidt smule irriterende. Men i hvert fald i Fiat'en synes jeg egentlig, det fungerer ganske fint. Men det kunne være, at vi skulle til at komme ned på noget landevej. Så kører vi her på landevejen. Vi kører 60, som er minimumshastighed for fartpiloten, før den kan aktiveres. Og nu kommer vi til en lille sidevejschikane heroppe, så lad os prøve at se, hvordan den håndterer det der sving op ad bakke, hvor den ikke kan se striberne særlig langt frem. Hvordan håndterer den det? Så
Så det klarede den jo ganske fint. Nu lige hernede, der kommer vi ud af 60 km zonen. Det vil sige, at vi er på landevej og må køre 80. Og bilen har også skiltegenkendelse, så den vil fortælle mig, at der er en ny zone og give mig mulighed for at sætte hastigheden op. Lad os prøve at se det. Så skal jeg bare trykke på Restore her, og så ændrer den hastigheden. Jeg lader stadigvæk lige bilen styre os igennem denne her chikane igen op ad bakke. Lidt dårlige striber på vejen, men den ser ud til at klare det ganske fint jo. Og igen, hvert 15 sekund, efter cirka 15 sekunder, hvis jeg ikke har haft hånden på rattet, så er det, den kommer op og siger, hov, du har vist glemt at have hånden på rattet, kan du lige være her? Og jeg skal bare holde hånden her. Hvis jeg ikke gør det, lad os prøve at se, hvad der så sker. Så nu kører bilen, der går de her 15 sekunder, du kan se, der er en bil foran. Den siger til mig, hov, du skal have hænderne på rattet. Jeg gør ikke noget. Så begynder den at bippe af mig, og den lyser rødt. Op og siger, hallo, der er noget galt her. Nu skal du til at styre. Den begynder at bippe mere. Men det giver mig faktisk ret lang tid til at reagere. Den kan faktisk styre rimelig længe for mig, og den bipper ret længe. Så jeg skal virkelig være uopmærksom, hvis jeg ikke skal opdage det her. Når den så når ud, hvor den siger, nu er der altså simpelthen gået for lang tid, så slår den fra, og så kommer der sådan en bimlelyd herinde i bilen. Og den bliver bare ved. Indtil jeg sætter hånden på rattet, og så er vi klar igen. Men den har nu deaktiveret co-driveren, eller styringen. Jeg skal simpelthen trykke igen for at få rattet frem, fordi der var jeg simpelthen alt for længe væk. Så her klarer den det fint, men en af de ting, jeg har oplevet med Fiat'en, det er, når du har sådan en udkørsel fra en vej, så kommer der for lang vej mellem striberne, og så mister den simpelthen styring, fordi den kan ikke se fra den ene side til den anden. Det er faktisk ret irriterende. Det har ikke været noget problem i Tyskland, for der har de her stiplede linjer hele vejen ud af tilkørselsbåsen. Så der har den noget at styre efter, men af en eller anden grund i Danmark, så stopper man dem, så man får sådan et langt stykke imellem vejbanestriberne. Og det kan Fiat'en altså ikke håndtere. Jeg ved ikke, hvordan det er i andre nyere biler. Jeg har som sagt mest kørt i den her, men det kan faktisk godt være et problem. Nu har jeg lige lagt mig i overhalingsbanen, så vi ikke har problemet med tilkørselens vejen og striberne. Og så lad os se, hvordan det går i det her sving her. Der er som sagt ikke nogen problemer. En af de ting, jeg godt kan lide ved skiltegenkendelsen i Fiat 500e, det er, at den lige beder mig om at bekræfte. Fordi det er ikke altid, at den har helt styr på, hvad for en skilt, den nu har kigget på. For eksempel på motorvejen, der ser den nogle gange et 80 km skilt på et tilkørsel, og så vælger den det. Og der vil det jo ikke være særlig godt, hvis den pludselig satte hastigheden ned. Til gengæld, så sætter den også først hastigheden ned, så snart den har passeret skiltet, og jeg bekræfter. Og det kan nogle gange godt lige give sådan en ret voldsom opbremsning. Det er ikke den fedeste oplevelse. Der ved jeg, at der er en del andre biler, som automatisk tilpasser hastigheden, når de ved, nu kommer der et byskilt, eller nu kommer der en anden hastighedszone, så vil den langsomt tage hastigheden af. Det kræver selvfølgelig også, at den har ret i det, den gætter på, men jeg har ikke prøvet de biler selv, så jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Men jeg synes, den der med den hårde opbremsning, det er ikke så behageligt. Men jeg er egentlig meget tryg ved, at det er mig, der fortæller computeren, at den har ret, frem for at den bare selv tager beslutningen. Det var så Fiat Co-Driver i Fiat 500e. Jeg vil sige, generelt så synes jeg, at systemet fungerer rigtig, rigtig godt. Jeg har jo kørt 7.000 km gennem Europa med det efterhånden, og i langt de fleste tilfælde har der ikke været nogen problemer. Det er utroligt behageligt, at der er touchfølsom ret, så man ikke skal sidde og lave det der lille ryg hele tiden, som man skulle i nogle af vores tidligere biler. Man slapper bare af, læner sig tilbage, har hånden på rattet og øjnene på vejen. Det er en meget behagelig måde at køre på. Til gengæld, hvis det regner, så har jeg oplevet ofte, at systemet slår fra, især hvis der er meget sådan opsprøg fra bilerne foran. Og det, der undrer mig lidt, det er, at den adaptive fartpilot også slår fra. Det er simpelthen hele assistenssystemet, som bare ikke vil virke, hvis det regner for meget. Fordi fartpiloten på en Fiat 500e, den er radarbaseret, så der burde ikke være noget til hinder for, at den også kan virke, selvom det regner en lille smule. Men sådan er det altså. Fiat har åbenbart valgt, at hvis ikke det ene virker, så virker det andet heller ikke, og det må man jo så leve med.
Men jeg vil så sige, det er ikke fordi bare det regner lidt, at det så slår fra. Men i kraftig regn, som der jo er en gang imellem, især her i den danske sommer, ja, så fungerer det altså ikke så godt. Det er også noget, man kender fra andre biler, men jeg har ikke erfaring med så mange forskellige af de helt moderne systemer, så jeg ved ikke, hvor godt det fungerer andre steder. Men det er i hvert fald min erfaring med Fiat 500e og Fiat Co-Driver. Jeg håber, du synes godt om videoen. Du må meget gerne give den et like, det hjælper alt sammen. Hvis ikke du abonnerer på kanalen, jamen så vil det da være super fedt, hvis du lige trykker på abonner-knappen. Og kom gerne med kommentarer i kommentarfeltet om, hvad andre videoer du kunne tænke dig at se. Som sagt, jeg kunne rigtig godt tænke mig også at lave nogle videoer om andet end elbiler, fordi jeg er ikke nogen stor YouTuber, så jeg kan ikke bare gå ud og låne alle mulige biler og prøve dem af og teste dem. Og jeg har kun den her Fiat 500e, og det er jo, jeg kan da godt lave flere videoer med den, det skal jeg nok, men det er også begrænset, hvor meget nyt jeg kan finde på der. Men hvis du vil høre lidt om, hvad der sker inden for f.eks. iPhones, teknologi, jeg er stor Apple-fan, så jeg følger Apple ret tæt, jamen, så kunne det også være noget. Men som sagt, kom gerne med kommentarer. Jeg er spændt på at høre, hvad I siger. Jeg er i hvert fald bare glad for, at I kigger med, og så ses vi i den næste video.